fade ind. Vi står her med en habanero. Har du sat den i gang? Hej venner. Vi står her nu søndag morgen for en Føtex. Magnus har købt habanero. Chili challenge. Nu skal den altså ned og virke. Nu skal den ned. Efter en god omgang granate, det skal smages. Så skal jo lige skydes. Den skal lige. Der var ret god meget nuanceret smag, vil jeg sige. Det var lidt filmtag, vil jeg sige. Meget nuanceret smag, vil jeg sige. Sådan er det. Du bærer den godt. Faktisk rigtig god. Det smager lidt af peberfrugt, vil jeg sige. Magnus, skal lige spørge, er den god i ørerne? Den der habanero, bliver et. Magnus, hvordan er den i ørerne? Særligt. Det er stærk. Det er ret stærk. Jeg er stærk, men med en god smag, vil jeg sige. Oh, shit. Hold kæft. Okay. Det var stærk, jeg havde troet. Den er på ørerne. Wow, det er god stil, det der. Og der står også en god mælk tilbage. Ah, den vender vi. Øj, shit. Det er fucking det der. Det er fucking. Fuck, det er stærkt, mand. Shit, mand. Fuck, chili clown, det der. Fuck, chili clown. Fuck, det der. Du føler ikke, du tænker, der er noget. Shit. YOLO. Chili clown. Ej, hvor er det stærkt. Hvor er det så meget, ja. Hvor er det så løbe, bare. Og så også en god granatæble der. Granatæble og en habanero steak. Nå, men fuck det der. Hallo, kan vi lige styre på, hvordan den smager ud? Måske her, kan vi ikke. Magnus, kan du lige prøve at beskrive, hvad du har? Er det som en futtog, eller hvad? Det der sker ikke. Det er simpelthen sker om en skole der. Jeg forestiller mig, der kommer to kørende. Der kommer to kørende, men jeg tror det kommer. Og så siger det til det. Og lige pludselig så er det bare væk. Det gør sindssygt stærkt, og det er bare kniver og biler i bremsen. Det er ikke værd. Kan du mærke din mund? Du får også lidt i munden. Fuck, hvor er det stærkt. Hvordan er den i ørerne? Ørerne. Er det god i ørerne? Ørerne. Mine ører føler. Det blæser ud. Det smager så godt. Jeg tænkte der. Ej, det er ikke noget. Der er egentlig god frugtsmag. Og den næste. Så der har vi det. Jeg tænkte, det gør ikke noget til dig. Kan du prøve at beskrive det til et forhold til en jalapeno? Er det hele munden eller hvad? Hele munden. Det er bare. Hvor meget er det? Det er nok. Ej, det er fuldstændig. Fuck, det er fucking stærkt. Er det nyt voldsomt, du har prøvet? Det er sygt, jeg har prøvet det her, ikke? Ja, altså. Det kan godt være, at folk tager hjemme. Eller se alt muligt. Men chili. Ja, det er En god harpe. ej, hvor stærkt. Meget 20 minutter fra. Ja, kravle helt over. Bliver det en god togtur, Magnus? Jeg kan godt lide mælk der, hva'? Jeg har aldrig drukket så god mælk. Det er fuldstændig sindssygt. Fuck, man. Ja, men habanero var bedre. Habanero. Hold kæft, mand. Se, det der med sådan en ting, Var det god frugt? ja, det var det.
frugtsmag. Og der gik ikke så lang tid. Det er sgu stærkt, du gør det, champ. Det er altså en habanero, der rykker igen. Nej, det er det fandme for. Ellers så er det altså en scorpion. Nej, det er Trille, der er scorpion. der rykker. Ja, 100. Ja, Nej, det- Carolina Reaper. Det er den stærkeste. Carolina. Fuck, mand. Jeg har det for vildt. Skal der være du fuld? Fuld over en habanero, champ. Det er en god det rykker. cocktail. Du er klar til byen nu. Ej, hvor er det stærkt. Så det betyder, at vi skal op og have toget, kan man ikke? Ja, det er det. Ellers så når du ikke tog, champ. Det er nice, der kommer mælk i munden på dig, Magnus. Også. Ja, jeg ved det godt. Skal lige passe med. Nå, den er god i ørene, champ. Er den værd at tage? Er den værd? God. Kan jeg love dig for den her? Vi ses, gutter. Habanero chili.